Fredag, der er der fredagscafé på Handelsskolen, og I ligger nøgne i den her promotion-plakat, som hænger overalt, Kasper og Rasmus. Hvad er der med jer og nøgenhed? Jamen, det er bare sjovt, og jeg ved for mig selv, at når jeg først har fået en drik, så gider jeg i hvert fald ikke at tøj på. Og du har det også fest, når du fester uden noget tøj, eller hvad? Jamen, der kommer selvfølgelig en helt anden stemning, lidt mere festlig stemning, når tøjet ryger senere på aftenen. Så det er ikke sådan, så kammeraterne nede på Handelsskolen, de er overrasket over, at det er jer, der ligger i klovnstilling for at promovere jeres fest? Overhovedet ikke. Det kommer ikke bag på nogen, tror jeg. Hvis der er nogen, der skal gøre, så er det i hvert fald os. Og den fredagscafé, som er her på fredag, hvor stor bliver den? Vi håber på, at den bliver rigtig stor. Den største. Den går også viralt, ligesom vores billeder.